Lige inden jeg skal til interview, så er jeg mega spændt. Og måske faktisk også lidt bange. Men Josefine, jeg tænker bare, at når du er klar, så går du i gang. Hej, jeg hedder Josefine. Jeg er 12 år gammel. Og i dag skal vi lave mit allerførste podcast-interview. Jeg er mega nervøs, så jeg håber, det går godt. Hvad har du prøvet at være nervøs for? Skriv ned i kommentaren. Jeg har en podcast sammen med tre andre af mine venner. I dag er det kun mig og Vivian, der kommer, fordi at Rebecca og Ida desværre ikke kunne komme i dag. Min krop den er spændt som en fjeder, tror jeg. Jeg er helt vildt nervøs. Når vi kommer hen fra skolen, møder vi Signe og Liselotte, som hjælper os med podcasten, som klipper det hele sammen og tjekker spørgsmålene igennem. Det podcast-afsnit, vi er i gang med at lave i dag, handler om klimaforandringer. Hvor vi så det går lidt ned i, hvorfor og sådan, hvad man kan gøre for klimaet. I dag optager vi podcasten på min skole. Tørring Skole går meget op i miljø og klima, så det er derfor, vi har valgt, at det bliver der i dag. Jeg er allermest spændt på, om jeg kommer til at glemme spørgsmålene, eller om de ikke kan svare på noget af det. Fordi så kan vi ikke bruge det i vores podcast. Det er fedt at lave podcast, fordi at jeg går op i det, og jeg hører selv rigtig meget lydbog og podcast. Så at prøve at lave det selv, det har været ret fedt. Jeg startede med at lave podcast for måske et halvt år siden. Det hele startede med, at min nabo Vivian, hun spurgte mig, om jeg ville være med, fordi hun gik til det derinde. Fordi hun vidste lige, at det var noget for mig. Og så måtte jeg igennem en optagelsesprøve, og så kom jeg ind. Fordi nu er det nemlig meningen, at vi skal ind og interviewe nogen fra Miljørådet. Vi skal nemlig ind i en tur teknik-lokalet, så der går vi lige hen. Og skal vi så lige lave en fake optagelse af, at vi smækker døren, og så har vi det. Vi laver en lydoptagelse, hvor vi smækker en dør, så man kan høre, at vi er kommet ind på skolen. Lyden skal være anderledes, fordi så kan man høre, at vi er kommet ind i et andet rum. Det tror jeg, det er fint. Efter vi har fået rundvisningen, så skal jeg til at interviewe Helle. Lige inden jeg skal til interview, så er jeg mega spændt, og måske faktisk også lidt bange. Når jeg så sætter mig på stolen, så begynder der at komme alle mulige tanker frem. Hvad nu, hvis jeg gør det forkert? Og hvis nu heller ikke lige kan svare på spørgsmålene, og der så ikke er noget, vi kan bruge. Men Josefine, jeg tænker bare, at når du er klar, så går du i gang. Vi starter. Vi er fra podcasten. Lige når jeg starter, der kommer jeg til at kløjes fuldstændig i det. Jeg er selvfølgelig lidt træls, men det skal nok gå. Jeg skal bare lige i gang. Vi er fra podcasten Nørderiet. Vi har taget fat i dig, fordi vi skal lave et afsnit om klima. Mens jeg sidder og interviewer, der synes jeg egentlig, det går fint. Jeg tror mere, det var en værre følelse før end imens. For imens, der tænkte jeg ikke rigtig om det. Går du selv op i miljøet? Til en vis grad. Hvor kan man blive inspireret til at gøre mere? Internettet, tror jeg faktisk, jeg vil sige. Ja. Tak, fordi vi måtte få lov at interviewe dig. Ja, jeg er jo glad for at være her. Jeg synes, hun var rigtig god til at interviewe. De andre synes, at jeg klarede det godt, og jeg snakkede højt og tydeligt. Det var dejligt at få noget ros. Nu hvor man var så nervøs, så er det dejligt at få bekræftet, at man faktisk var god til det, man lavede. Jeg kommer 100% til at fortsætte med at lave podcast. Kunne du tænke dig at se mere ultraægte, så klik her.